da Hibbe og Allah kom med den her idé om at hente noget jord i Palæstina, så synes jeg, det var en god idé fra starten af. Jeg synes, det var en ekstremt simpel idé, som så samtidig rummer utrolig mange ting. Og det er jo ligesom det, vi ligesom har kigget efter i forbindelse med superkilden. Hvad synes du, hvordan ligger den? Altså, muren, den minder mig rigtig meget om Berlinmuren. Og så her i Palæstina, der deler vi israelernes side og palæstinensers side. Ja, det hele handler om muren, som kan sige det samme. Altså, stor del i et land, altså. Jeg synes bare, det er nok med de problemer, der er i landet, og de konflikter og sådan noget. Og så kommer og dele. Det gør det ikke bedre, altså. Hvis vi havde en spraydose med, så ville vi godt have skrevet noget. Alle mennesker har et land, som de bor i. Men jeg har et land, som bor dybt i mit hjerte. Ja. Så noget i den stil vil jeg skrive. På dansk? På engelsk. På engelsk. Så alle kan forstå det. Ja. Palæstina i mit hjerte. Du sagde noget i den retning, og så går vi 10 skridt længere, og så står det der sådan næsten på dansk. Kan du tage et billede, mens vi står, Maja og Hiva? Spørgsmål alle palæstinenser har, og som kører rundt, det er jo, hvornår de kan komme hjem. Hvornår de kan komme hjem til et frit Palæstina. Altså, jeg vil ikke bare sige, at der kun skal være palæstinenser, men altså bare der fred, så flytter jeg helt sikkert. Hvis man har de samme rettigheder, så helt sikkert. Jamen, vil de have, altså vil de have fred mellem palæstinenser og israeler, og der ikke skal være krig, og de der store konflikter, jamen, så bygger man heller ikke en mur, der adskiller dem. Hvordan er det? Nå, tager det herfra. Er det ikke lidt svært? Det bliver sådan lidt mere småstensagtigt.